Så hele grundtanken med forældrenetværket er, at vi som skole kan bidrage med noget viden om ordblindhed og de ting, der nu hænger sammen med ordblindhed. Og at forældrene kan komme med perspektiv på, hvordan føles det egentlig at være på den anden side af bordet og være elev og forældre, hvor ordblindhed er med. Vi blev rigtig glade hjemme hos os. Vi havde nemlig brug for at få noget hjælp til at komme videre. Vi var sådan lidt i stampe, så det var rigtig dejligt, at vi kom ud og kunne møde andre, som havde børn i samme situation som os. Jeg synes, det var dejligt, at vi kunne få et værktøj til at dele den udfordring, der er at være ordblind, så man kunne, i stedet for bare presse på, så samarbejde på en ny måde. Jamen, jeg blev bare så glad over, at der var sådan et netværk, hvor forældre deler deres oplevelser og får en masse inputs også til, hvordan støtter vi de her ordblinde børn bedst. Den måde, forældrene har brugt hinanden på, har faktisk imponeret mig meget, fordi de har været utrolig åbne og ærlige i forhold til de udfordringer, de står med som forældre, de udfordringer, deres børn står med, at de har turet åbent og lukke op for det. Det bedste, der har været, det er, at de ting, man kan dele med dem, som sad i gruppen med forældre også, at de tanker og følelser, man render rundt med, de bliver forstærket, at det er okay at gå til en lærer og sige, de der skal være i orden, og min datter skal læse en bog. Og altså få opbakning i de ting, der fylder rigtig meget i ens hverdag, at det er okay at gå op og sige, det der, det skal bare være i orden, i stedet for at lade som ingenting. Fordi så ender det med, at det går ud over ens eget barn, jo. Ja.